Ja, i dag skal vi have om humanisme. Er der nogen af jer, der har kendskab til humanisme, som måske kan forklare lidt om det? Ja. Min moster er humanist, så jeg ved lidt om det. Kan du fortælle, hvad humanisme er? Ja, det er et livssyn, hvor alle mennesker er lige og har ret til at udtrykke sig, som de vil. Man er uafhængig af Gud, så det er en fri religion. Det er helt korrekt, Morten. Humanismen opstod i renæssancen, som var fra 1300 til 1600-tallet, hvor det her gjorde op med middelalderens livssyn. Er der nogen, der kan fortælle, hvad middelalderens livssyn var? Ja. I middelalderen var Guds ord lov, og så de så alting fra et religiøst perspektiv. Og renæssance betyder netop genfødsel. Og man kan jo sige, at når man nu begyndte at se alting fra menneskets perspektiv, så er det ligesom en genfødsel for synet på livet. Humanisterne vil på det tidspunkt have genfødt antikken. Og hvad var det, der skete i antikken? Ja. Det var storhedstiden for filosofi og videnskab. Og humanisterne vil netop gerne have, at mennesket igen skulle have viden om filosofi, litteratur, natur og kunst, som de græske og romerske filosofer havde i antikken. Men da humanismen blev dannet, skulle man så ikke leve efter sin religion længere, hvis man blev tilhænger af humanismen? Humanisterne mener, at man må leve og tro, som man har lyst til. Så hvis du tror på Gud, må du gerne det. Men hvis ikke du tror på Gud, behøver du heller ikke. Ja. Hvad så med de rige og fattige? Er der forskel på menneskerne i humanismen? Nej, det er der ikke. I humanismen er alle ligeværdige og en værdi i sig selv. Humanisterne mener også, at man selv må bestemme, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Man behøver ikke leve fuldt ud efter religionens diktater. Alle mennesker har også lov til at udvikle sig frit. Når du nu siger, at alle har ret til at udvikle sig frit, mener du så, at man skal sige, hvad man har lyst til, eller gøre, hvad man har lyst til? Ja, man kan gøre og sige, hvad man har lyst til. Men selvfølgelig er det med forbehold for at nedgøre andre. Ja, okay. Jeg hørte forresten et interview den anden dag med en humanist, der snakkede om, at da humanismen kom frem, begyndte man selv at ville undersøge verden. Er det rigtigt? Ja, det er helt rigtigt. En del af humanismen var også, at man selv skulle udforske alting. For eksempel selv at undersøge, hvordan verden hang sammen, og ikke længere tage udgangspunkt i kirkens verdensbillede. Hvad med sådan som love og regler? Findes der det inden for humanismen? Ligesom at man som muslim ikke må spise svinekød, eller at man skal bede et bestemt antal gange om dagen? Nej, der er ikke nogen bestemte regler omkring det. Man bestemmer faktisk selv. Og så har jeg lige en video, som I skal se angående nogle menneskerettigheder inden for humanismen. Har I nogle spørgsmål til det, I nu har set? Ja, hvis man ikke længere skulle være afhængig af Gud, hvem skulle man så være afhængig af? Man skulle nu bare følge sine egne overbevisninger og tanker, hvis man selvfølgelig gik inden for humanismen. Hej. Undskyld, jeg forstyrrer. Men er der nogen af jer, der har set mine nøgler? Og I har humanisme. Har I set Leonardo da Vincis tegning? Den bliver ofte forbundet sammen med humanisme. Nej, den har jeg helt glemt at vise den. Den finder vi da lige. Ja, jeg må videre. Det må du hellere se. Vise den. Som vi hørte Lars sige før, så bliver denne tegning ofte forbundet med humanismen. Den er fra slutningen af 1400-tallet og er kendt for at vise interesse og for at undersøge verden på egen hånd. Hvordan tror I, humanisternes adfærd er i samfundet? Måske har de en meget menneskelig adfærd og tilgang til tingene. Helt korrekt. De har en meget menneskelig adfærd. De har også forståelse og omsorg som grundlag. Det er en vigtig del af deres livssyn. En vigtig ting at vide er også, at humanister ikke tror på det overnaturlige. Har humanister så noget i livet, som de skal opnå? For eksempel buddhisterne skal opnå deres højeste ved at komme i nirvana. I humanismen er mennesket et mål i sig selv. Man skal finde målet i sig selv og føle sig tilpas med det. De har heller ikke fået tildelt en mening på forhånd, for eksempel samfundet. Man skal selv træffe valg og tage ansvar i livet, så de også her opbygger en mening om samfundet. Men jeg kan se på klokken, at vi når desværre ikke mere for i dag, så I skal læse side 35-38 i jeres religionsbog om humanisme til næste gang. Mit navn er Svend Ove Jacobsen, og jeg er professor i etik og filosofi. I dag vil jeg gerne fortælle jer lidt om menneskets rettigheder inden for humanismen.
Den status, som mennesket fik med at være uafhængig af Gud og kirkens lærer samt det værdifulde væsen, blev bekendtgjort af den amerikanske uafhængighedserklæring i 1776 og i menneskerettighedserklæringen i 1789 i Frankrig. Her fastslår erklæringerne, at alle mennesker fødes frie med lige rettigheder. Mennesket er altså ikke længere afhængig af Gud. FN's verdenserklæring om menneskets rettigheder fra 1948 er også inspireret af dette.